Så har vi resultatet for Camilla Larsen og Apollo. Camilla har fået 185 point, svarende til 63,79%. Godt med, og så tag igen. Og så lidt igennem. Godt med det. Vente lidt med det. Og lige galopere igen med det. Og så til i anspring. Kom. Eller også kan du få et grøn apple. For eksempel en cheeseburger til kun 10 kroner hos McDonald's.